helvede, det er det mest random start nogensinde. Kan jeg få dem til at slås mod hinanden? Trold og golem. Kom så, kom så, kom så. Tag ud den. Ja! Ja! Ej, sig ikke, de... Sig ikke, de bliver bedste venner, vel? Skal jeg have den til at daske hinanden? Jeg skal stemme lige mellem dem. Det skal nok blive godt. Ja, velkommen til episode... Jeg ved ikke engang, hvad fuck det er. Vi er i gang med at skaffe lidt silver og sådan noget, men det ser udenbart ikke ud til, at golem aggroer på en trold. Hvilket er lidt noget lort, fordi så har jeg både en trold og en golem efter mig nu. Og de der railings. Der er endnu en trold! What? Så sker der, Diggy? Diggy! Åh, du er i deep trouble. Hvorfor kæmper de ikke imod hinanden? Ej, fuck, hvor er det fejhold, det her. Det skider jeg på. They're like besties. They're like a big, good pals, you know? Hvad har jeg gjort? Jeg troede, jeg havde en genial plan. Jeg ville få en golem, eller en golem til, eller en trold til at slå golem ihjel. Men det viser sig så, at de er homies. Fordi golem er alt for stærkt, så jeg kan slå dem ihjel. Jeg tænker, jeg havde en fed fidus, men jeg kan da bruge dem til at fælde træer med, så. Og golem vader væk igen. Nej, det gør den ikke. Bare lige udenom, eller hvad? Ja, han skulle bare lige finde en anden rute der. Ej. Hvad så næste plan er så at tage dem alle sammen med til planes, eller hvad? Om der er noget derovre, de bare bliver venner med jakken og begynder at jakke mig. Jeg er bare med hele spillet efter dig, mand. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg lige skal gøre her. Det er en lille smule presset, må jeg nok erkende. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg troede lidt, jeg havde en teknik her. Jeg ser ud som... Okay, ja. Diggel, kommer du lige over og hjælper mig en gang med lige at dræbe alt det her? Nej. Er det mit problem? Eller hvad? Ja, fordi jeg er mine lidt... jeg laver noget andet. Så skal jeg se, om jeg kan tage troldene sådan en ved en. Uden pil. Du ved, direkte på, ikke? Ja. Det er jo Tim, der gør det. Yes, I think you got it. Nå, den gik tilbage til sin hule. Skal vi en ved en, eller hvad? Good. Gatsby Gaming! Fucking dø med dig. Nice. Sæt dig, mand. Hvad så du det? Så er det, chat? Ja. Hvad er noget spænding? Hvad er spænding? Faktisk ret fedt at være kommet et niveau nu, hvor vi kan... En ved en trolde. Det kan måske være ham golem der. Han er... mere modtagelig over for sølvvåben. Ah, you make great sense. En sølvmace vil måske være... Det kan måske være, det er det, der er problemet. Stikker du af, trold? Åh, skal der fælles træer? Det skal fælles fucking trold, mand. Sæt dig ned, mand, Michael. Der er ordet, det sygt ud, det der. Gæksten smadrede to trolde der med sin lille prikkert. Jeg er lidt ked af, at man ikke kan få en sølvudgave af den her. Jeg elsker det her våben her. Det er så fucking lækkert. Nå, det vil så sige, at golem er skræmt ned af bjerget, og så burde være væk nu, så jeg kan gå op og farme. Det var i gang, men nu sidder det blive nat. Det kan jeg godt se, at det er så fedt. Jeg sidder sgu da ikke på gulvet, mand. Jeg står foran på tanken. Kan du ikke se, hvordan jeg står? Når du står rimelig og forberedt. Ved du, hvorfor det har gjort det, ikke? Har du skidt i bukserne? Nej, det er fordi, jeg har snydt 6 stacks silver igennem portalen via den der portal glitch. Så står min kartel, jeg skammer sig lidt. Lidt dronning Ingrid over den der position. Er der ikke det med Nemo hængende på skulderen der, eller så lige derudad? Ah, men det går pisse godt. Jeg har taget 6 stacks silver over med hjem fra Mountain Biomag. Og de skader med at lave os om til noget rustning og noget happy days og noget happy jazz og alt det gode der, vi elsker. Men ja, vi smelter lige noget silver, så vender jeg lige tilbage, når jeg viser det nye armors. Vi skal lave nye armor, jeg ved ikke. Det skal også have noget nye armor på et tidspunkt, så han siger, dø lækker du, gør. Nu crafter jeg et stykke apparat. Nå, prøv lige at give 2 sekunder her, så prøv lige at kigge på mig nu, DG. Skal vi slås eller hvad? Jeg har en aftale. Jeg kan flække dig nu, DG. Jeg slår friendly fire til, skal jeg gøre det? Skal jeg? Så det han har terroriseret området herude, jeg ved ikke, han har lavet noget... Han har fladet lidt ud af noget, eller... Ja. Vi gør klar til, at vi kan bygge noget mere, jo. Jamen, hvor er det, du har gjort det hen?
hernede og hernede foran. Og... Nå, så det er det ubeskyttede underborg, hvor de undersåtterne bor, og så er der højborgen, hvor kongerne bor. Er det det, du tænker på? Jamen, så kan vi bygge noget mark hernede, så du kan få tunipsange. Hør landmanden. Jamen, du, men marken skal jo være spadt ind i, ellers så kommer der jo trold og ødelægger den jo. Nu er det jo ikke blevet slag igen, vel? Lave, vi skulle da bare en voldgrav, mand. Ja. Det skulle da ikke gælde så svært. Det skal du lige tænke over i det design. Der. Der. Det kræver kun 2 silver at lave. Men jeg ved ikke, spire kan jeg ikke rigtig lige at slås med. Jeg vil ønske, der var en agitator i silver. Den her, det er ikke en agitator, men adgeier, eller hvad fanden det hedder. De er super lækre, man kan bruge dem til at lave crowd control. Det er bare svinge rundt om, som en fuldstændig psykopat cirkusklov. DG, vi bliver rated. DG! Skynd du lige og tage dig det der, ikke også? Ah, jeg siger dem. Åh, fyr, hold da kæft. Ja, okay. Det kan jo bare ske noget af den der gamle dreng. Er du bange, DG? Ikke. Tak for hjælpen, DG. Jeg har jo ikke sølvarmer på eller noget, vel? DG! Jeg offrer mig for borgen. For borgens skyld. DG, han er altid med kont, men jeg offrer mig for borgen. Promen, kan du lige give mig ret i DG, han kont? Han står bare og laver ingenting. Jeg står sgu da og skyder den, mand. Det kan jeg da høre. Han står der og klapper i baggrunden. Han står og klapper i baggrunden. Ja, lige præcis. Der er ikke alt. Står og skyder. Du har skudt et skud i hele den krig der, og du har ramt 0. Jeg er døde. Åh, jeg havde ikke så meget liv direkte, mand, for helvede. Sådan er det jo. That's right. I forgot. Jeg kan ikke rigtig... Ja. Ej. DG. DG. Det kan sgu godt være, at jeg er en walking dead lige nu. Ind og sidde. Og healer, kan jeg tage, the power of comfort 7, kom nu! Så, har det fint igen. Ja, tak. Jeg tager lige over til ham der. Gallo, hvad er den cultivator, inden du tager sted? Gider du plante mange? Ja, det er jul, der er galt. Buff! Åh, yes. I got a surprise for you. Prøv at se her. Det her, det er Power of the Hammer. Nice. Et slag, du mand. Så har den kristen damage, og Jehova damage, og Buddha damage i en lige skal. Kristen damage. Altså... den har spirit force of blood. Jesus Christ. Ja, det er prøv at se her. Prøv at se. Prøv at se, den bliver helt, prøv at se, død i luften. Den bliver forhekset med Jesus. Så længe der skal jeg også have. Ja. I need that. Ja, så tag pengene. Skal du bruge. Og så på, at han ikke tager den fra dig, Gex. Det gør han ikke, for jeg smider aldrig den her fra mig igen. Gemmer den ikke lige en kiste eller en sted, hvad er det? Nå, det er nok det. Åh, hvad er det? This is very lækker. Det er very good, very good, very good. Det looker very pretty. Der ligger The Cultivator. Den ligger jeg i kisten med jern. Jeg skal lige op og smække nogle monster op i den frostbiome der. Giv mig nogle et sekund her. Cultivator ligger du i hvad? I kisten med metal. Det giver da ingen mening. Og har vi overhovedet en metalkist? Når den er på bordet? Ved. Ja, det er så du ved, hvor den er. Hvorfor smider du den ikke i gamle gear? Nu ligger den der. Prøv at se det, jeg siger. Du låner noget af mig, og så smider du det kraftigt mig også væk. Og du gider ikke engang plante markerne, vel? Jeg siger til dig, bare rundt og slipper som en ile. Jeg siger til dig, hvor jeg ligger den. Har du set turen og haft, man? Du er Allan. Nej. Du er Allan. Der sagde du, så er jeg Walter. Sådan det. Så er alle mennesker, der har set turen og haft, man. De forstår. Det gør det ikke. De kæmper stadig med den der... Hvad er de der drager der? Ja, de kæmper stadig imod... Golem derovre. Han virker udenbart pænt ligeglad med jer, fordi han er i gang med at nakke de der drager der. Okay, hvordan tager skade nu? Medium.
Okay, han giver meget skade til gengæld. Det kan vi jo glæde os over, DG. Det sagde jeg med dig, Ulmer. Kan du fatte det? Kunne der have Kristus ind i fjeset, eller hvad? Ja, okay, det gjorde han det der. Slap af, Ulve. Buff, mor. Ej, den skader ikke så meget på Ulve, den her. Men de bliver helt frosne, og der går Kristus i dem. Er det lidt trollet? Ja, det tykker jeg, vi skal lige nu. Sige hej. DG og jeg, vi render rundt i Black Forest og spiller smarte. Vi skal bruge... vi skal bruge resten. Vi er gået fuldstændig bananas. Vi har lige været nede i dungeon, der bare flæk hele lortet, fordi... Ja. Nu er vi overfor. Men god herre, skal vi gå ind her og sige hej? Ja, vil de gå først? Vil de gå først? Det kan de tro. Ja, så tro. Jeg skal lige lige sige hej en gang. Det er lille nye. Det er kraftigt med at lige sige, hvem der bestemmer her. Du, det kan jeg godt sige. Ja, der er en lille ven. Der er med sand med en lille ven. Og far, det ved der kom der lige en sten i hovedet. Nej, på mig. Nej, hvad er de der stykker beskidt? Det kan de der godt holde op med. Nu stikker der i skridt. Min gode herre. Nu må de lige forstå en gang, hvad jeg siger, ikke? De skal sgu holde op med at stå der. De kaster med sten. Sådan. Det var sgu en god kamp, min gode herre. Hold kæft, det var svært. Hey, der er kister herinde. Nej, nu har jeg aldrig. Det er Jehovas vidner. Goddag, velkommen. Har de overvejet, hvor de vil være henne, når de dør? For det kommer sgu til at ske om lidt. Godt, du bare flækker dem fuldstændig, mand. Det bliver bare nakket, du. Farvel, du. Du er en idiot, DG. Bare en hat. Det er bare en hat. Den kan ingenting, eller hvad? Nej, det er bare en hat. Ja, okay. Står der... A red cap in the style of house gnomes. Det var da worth de der, hvad? 500, eller hvad kostede den? Så det var... Jeg har 33 resin med hjem. Ja, jeg har 2. God fordeling, DG. Jeg synes, det er... Ja, det er jo to alle, jo, jeg havde. Inden jeg stod og smelt, så stod og splittede det op, så det... Nå, ja. Ej, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, vi er blevet så overpowered nu, at vi kan lave ting. Vi har også lige... Det har I ikke set, men... uforklarlige årsager, så havde DG lige lidt ekstra tid, hvor mig og Maja ikke var der. Og så havde jeg lidt ekstra tid, hvor DG ikke var der. Og så har vi lavet lidt om i basen. Vi har opgraderet vores hjørne. Vi har bygget ud over klippen. Sådan en udhæng. Og lavet et lidt større arbejdsrum, hvor der er lidt flere, du ved, fede ting, man kan sidde og glukke på. Lidt mere komfort. Man kan få 18 komfort, tror jeg nu, at være her. Og så har vi også lavet udvidet, så man kan komme om bag ved kisterummet nu. Igen, vi hænger over voldegraven lige nu, ikke? Så der er jo muligt lort, den der skal ikke tage detaljer, ikke? Men det er... Ligger, hvor har vi metalkassen henne? Så vil der. Jeg bare lægge der. Så lægger jeg julehatten dernede. Gør det. Jeg burde jo ligge i gammel udstyrkassen, men det er fint nok. Ej, nej, julehatten, den er heldig. Åh, vores løg, de gror jo simpelthen så meget, men det er fantastisk. Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Så lægger jeg lige de der Ymers kød i min egen kiste herinde. Åh, det kan prøve at se, hvor smukt det er. Kan du ikke komme og lave en thumbnail med mig her? Nå, skal jeg. Sådan der. Ja, det er godt, det der. Ja, det er godt, det er. Det er skide godt. Jamen tak skal du have, så er vi at gå i seng i real life, og I spillet også. Kan I sove godt? Og, jeg ved ikke, om optagelsen her er blevet for lang, eller hvad det er. I don't care, men det finder vi ud af. Det finder jeg ud af.